skal lige have sådan en brød, så jo mere Hans. Ja. De andre. Der er jo ikke en vind, det skal jo være væk. Kom nu med sådan en brød, der var en lille en. Er det vestenvind, eller er det sydvestenvind? Ja, det er ret vest. Når du står her, så mærker det som om, at det kommer i ryggen. Men du kan gå ud der. Det er fordi, du står i læge, ja. Der var en. Den fik jeg sgu. Ja, det gjorde jeg også. Der var en mere. Ja.